Mester Utrolig snakker facts. Siger der ingen, der bliver glemt. Der er masser af sjov, der er masser af space. Intet er for svært, så kom nu med og få det lært. Om det er myter eller mumier, det skal nok blive besært. Aha. Det er en dejlig dag, og solen skinner på mig, og den kunne skinne på dig. Aha. Det er en utrolig vibe. Hvis du kunne like og subscribe, så kan du altid stole på mig. Jeg er Mester Utrolig, og vi tager på eventyr. Flyver gennem skyer. Aha. Tag med mig, hvis du er modig. Vi må ikke gå i stå. Nej, for vi har ramt de 100K. Har du hørt lyden om Fætter Fantastisk? Han var en hoppeboy, men han er ikke så magisk. Han er misundelig på utrolig. Han troede, han var udulig. Så han prøvede at ødelægge alt. Han hackede utroligs account, brødre ender hans navn. Fætter gik amok, han ville kun lave rav. Blev beskyldt for bedrag, havde pludselig for travlt. Så fætter bis min ud af den fortryllede skov. Men han fik lov til at komme igen. Og han lærte, at han skulle være sig selv.